Hvad så sammen, og velkommen til den her vlog. Lige nu så går jeg med Nicky og Fred. My guys. Ja tak. Og det vi skal nu, det er, at vi skal hente noget nyt tøj, fordi at når jeg ser den video her, så kommer nyt tøj ind på Bean Boys. Det er kø. Jo, det er sygt den der. Skal du lige teste en af de nye trøjer der? Jamen jeg skal. Som sagt, de her nye styles her, dem kommer vi på at tage på i videoen. Vi har faktisk ikke engang haft nogen af dem på endnu. Og den kan man købe ind på byenboys.dk. Og som sagt, alt fra Byenboys merch, det går ubeskåret til, at vi kan komme på nogle vilde ture. Man kan ikke, man skal. Og jeg tror ikke engang, folk de ved, hvad vi skal. Nicky, hvad skal vi? Vi skal til København. Vi skal over til fodbold i morgen med fri fadøl og fri hele lortet. Og gå der til lounge. Juhu! Så vi kommer ombord på færgen, hva'? Nå blev det godt. Så det her datid, fordi du ikke har mundbind på. Fordi fuck mundbind, mand. Lige gerne er fritaget alligevel, så det er fint. Som I ser her. 135 bobs, all you can eat, toiletter, dunser, de mest usle grøntsager, jeg nogensinde har set, og så en fiskefilet, de har hævet op af havet og smidt lige for tyren. Det er synes den mest blare sang der. 3 timer til og 9 minutter til Zweig Kruse Bier Bar. Jeg mener helt seriøst, min bil kender mig godt. Det er fordi, jeg skifter dobbeltsengen ud med 2 enkeltsenge. Let's go. Fandt med fin udsigt deroppe. Men først skal vi hente Mikkel, fordi han havde selvfølgelig først fri fra skole kl. 14, og det var der vores færge den fløj. Så derfor skal vi hente ham i lufthavnen. Og så skal vi lige en tur i H&M, for lige at købe nogle badbukser, for det er der ingen af os, der husker. Oh yes. Har du det? At du bare rejst i badbukser. Ja, sgu da. Nicky, han har stået og mælk. Han er over i B-sektionen. Yeah. Hey, du er sådan noget. Fars. Og en god skoledag, var det en vigtig prøve? Jeg klarer sgu ikke. Jeg fik 4. Og en dreng i flasken. Det smager ikke godt. Vi går rundt i et par timer. Vi tænkte, at vi skulle ned i kødbyen og få nogle bajer, men... Ikke i aften. Der var fandme fyldt over det hele. Og så tænkte vi, at vi går ned i Gaderskade, for der hørte vi, at der skulle ske noget. Der var fyldt. Men nu prøver vi at snakke med den over PS og Grill. Eller PS Bar, tror det hedder. Det får vi ikke lov til, så, fordi at, vi ligner nogle fattige små børn. Hvad er kødet, gutter? Jeg ved det ikke. Der er 5% alkohol i. Det er kraftigt med VM-pokalen i 1992. Ja. Den er stabil, den her. Okay. Taste test. Describe taste. Smager ikke så meget. Jeg tror, hvis vores plan er i dag, for morgenstunden er det mig og Fred, vi snakker om, vi skal have noget brunch. Og der er en derovre. De skal vist op og være fuld fitness. Så de skal ned og træne. Jeg træner selvfølgelig også, men i og med, at vi er i København, så er det fripas. Vi skal bare ikke bare være ligeglade. Og vi skal have en taxa hen til OnePlus, fordi så skal vi lige mødes med dem. Få billetter til eventet. Og så bliver det altså lige, at der er sådan en Tuborg-vogn og sådan noget. Vi skal bare have nogle fadøl. Ingen blank vogn. Vi skal... Det er fuld gambling herovre. Vi skal slå med nogle terninger. Hvor er vej? Skal vi finde alt? Hvis vi slår en etter. Sådan. Ej! Du har altid været en femmer. Så kommer der 100% meter. Der er blank, Fred! Er der blank? Der er no way. Let's go! Okay, syn i skuffen, mand. Vi er lige lavet Legoland-flade her. Jeg ved ikke, hvad jeg ligner, men wow. Mødte der om typen 13 og Jack, right? Værsgo, Jack. Du står for udfyldt. Bliver vi stive? Det må blive ja, ikke? Men nummer 2 spørgsmål. Sover vi på gaden? Det må jeg måske. Vi har hotel, så... Okay, altså er byen bare et spørgsmål? Byen? Ja, det er klart, ja. Ja. Det er. Det er. Taber en mand? Ja, det er, jeg skal se, om jeg kan fiske op, men det kan godt ske. Ja, det er måske. Jeg er indfødt, så jeg kan godt. Mikkel knækker sig. Jeg så ham suge den der bare, jeg vil gerne sige ja. Jeg vil faktisk også sige ja, tror jeg. Ja. Hvad er det næste? Fred knækker sig. Jeg har lige set Fred knækker sig, tror jeg. Kun dagen efter, hvor han har lidt dårligt, fordi han har fået gin has. Det bliver ikke tål 7. Jack eller Nicky knækker sig. Ja, han er virkelig blar. Det kommer an på, hvor langt han er ude. Hvis han er stiv, så brækker han blar. Jack knækker sig. Det må I votere om. Jeg tror, jeg knækker mig. Jeg tror heller ikke. Jeg plejer ikke at knække mig. Vi er kold før 12. Vi lukker bare kl. 12, så er det umuligt. Danmark vinder? Ja.
taxa. En for fisse i dag. Det bliver ikke mig, den virker ikke. Ja, vi er nødt til at være ambitiøse her. Det må man, ja. Lad os se, hvad jeg kan gøre. Hvis Danmark vinder, så er der noget at fejre. Og hvis Danmark ikke vinder, så skal vi have trøste fisse. Eske skal med i byen. Ja. Yeah. Det er gratis. Det går galt i dag. Ja. Yeah. Den her, den rører med om, så får vi at se i morgen, når vi står. Hvis vi står. Det begynder at smage to af gangen. De her spillere, de står altså med hjertet op i halsen, deres, en af deres bedste kammerater på fodboldbanen. Han ligger og kæmper med et eller andet, de ikke ved, hvad udefinerbart. Og den der uvidsthed i de... Wow. Nej, det må jeg ikke. Status er, at vi ikke rigtig ved, hvor vi skal hen. Vi skal ud og feste med nogle. Vi skal ud til en færøj. Du har styr på det. Jo, one plus. Vi skal feste med nogle færøj. Det bliver da også meget hyggeligt. Er det dem, jeg tror, der er, der sidder derhen i den der taxa? Er det ikke dem? Rul vinduet ned, rul vinduet ned, rul vinduet ned. Er det dem? Nej, det er ikke. Jo, det er. Nej, det er ikke. Jo, det var. Det var ikke, vi var med os her. Let's go! Vi fik den seje taxa. Det tror jeg, vi går forkert. Kunne vi gå forkert? Hvad er det, du føler smidt til? Okay. Der sidder en milliardær derinde. Jeg vil bare lige sige, jeg vidste ikke, hvordan lokalerne ligesom var arrangeret. Jeg er inviteret til noget. Prøv lige at kigge på det. Det ligner fandme også noget slagsy shit. Jeg er ked af det. Men der mangler stadig at komme 28 mennesker, men vi kunne ikke være flere derinde. I'm sorry. Jo, 100 kom. Jo, Mikkel, han kom ud derfra. Ej, jeg tissede. Nå ja. På dametoilettet. Mikkel! Ja, det er helt fucked up, det her. Det er helt smadret. Det her, det synes jeg, det er fucked up, jeg nogen som er med til. Vi var nødt til en fucking afterparty i en fucking iskiosk. Og det gik helt galt. Og der var ikke nogen fucking plads. Og nu er vi på vej til et andet sted. Vi har taget en taxa over, og Mikkel, han tog taxaen hjem igen lige nu. Hvorfor? Han er træt. Vi er slut for han! Hej, hvad så? Jo! Det er her, der sker! Det er her, det er! Er det noget, det her? Åh, velkommen indenfor. Er vi klar eller hvad? Let's go. Kom indenfor. Pyk jer, ikke? Er den her vej? Lav den samme. Jeg tager min binøgle. Der var en chick, der sagde til mig. Jeg sagde til dig. Jeg tager min binøgle. Jeg kommer og spørger dig, om du har tabt din binøgle. Ja. Fordi der står en finde eller en Volkswagen-nøgle i vejret. Og Finland, de vandt i dag. Og det er bare så ydmygende. Og så står der en anden finlænder med min fucking nøgle i hånden. Tell me why! Jo, hele nøglen er forelsket. Ja, jeg er fucking forelsket. Jo, deep sagt. Har du ikke matchet på Tinder? Jo, det har vi. Jo, deep hende der. Jo, dealer-snakken. Dealer. Ja, han er ikke også sådan en yndlingsdealer. Jeg er luksmøsten perfekt match til dig. Dealer eller dealer? Jo, dealer-snakken. Han er min yndlingsdealer. En yndlingsdealer, I hørte det? Jamen, dealer. Yndlingsdealer. Du kan noget specielt. Jeg kan noget specielt. Du kan noget specielt. Bro, har du bottet hende der? Artist. Jeg forstår ikke, hvad hun siger. Specialism is autism. Ærligt. Jeg vil lige høre. Er du kommet på dealeren, eller er du kommet på snakken? Du er min dealer. Jo. Deep, hun ligger den der. Gutter, vi sidder fast. Hvad? Vi er på det timen. Aflåst. Der er noget. Der er. Nej, vi skal ned. Vi sidder fast. Nej. Der er to, hvorfor der er to? Jeg tror ikke, hvorfor er det to? Nick, jeg har fedt det. Bro, du lige ikke mig en nøje på. Hvad skal vi nu? Vi skal over have pizza. Pizza, man kan bare 20 kroner. Fuck, jeg skal have 7. Det er faktisk god pris. 60 kroner gav jeg for det her. Og der er en durum, og der er en... Eller der er den her sådan en durum mere. Jeg skal bare hjem og sove. Hvordan har vi det i dag, Nick? Jeg har lige haft det bedre. Mikkel, han tog godt ikke et par timer.
mange bajer har du været igennem i går? 20 fadøl. Okay, vi er hermed vågnet op efter gårdsdagens eksperimenter. Vi kan konstatere ud fra en promille på konstant over 0,5, at vi havde en finurlig aften. Har du nogen kommentar til eksperimentet, Fred? Vi kan konstatere, at i en kort periode af vores eksperiment, der kommer vi til at overskride grænsen med 400% og har en promille på 2 i en par timer. Det er en sikker træt på den der. Det er ikke så godt. Hvad så, bro? Hvor er du henne? Jeg er på Tivoli Hotel. Hvor er du? Jeg kører i bil på vej hjem. Hvad er det for en aften i går? Jeg ved det ikke, det er derfor jeg ringer, hvad fuck skete der. Hvor er vi henne nu, Nicky? Bilgruppen. Kan jeg prøve at køre en bil? Det er fordi, jeg er lidt utilfreds med golfen, så jeg overlevede, om man skulle have en ny. Og så har jeg kigget mig lidt forelsket på en Passat GTA, for den koster satme. Koster lidt. Jeg skal nu lige få en ny bil, også fordi jeg skal flytte ind til byen og sådan noget der, så jeg skal nok have noget, måske noget hybrid, fordi så kan jeg både lade derhjemme, men også fordi jeg skal ikke køre diesel, fordi det kan ikke mene, at jeg bor i en bil. Og nu kører sommermorgen. Skal vi lige op og markere os? Jeg har ikke nogen stedsend, så jeg tror så bare, jeg kører lige ud og så tilbage igen. Hvorhen i? Vi er Holbæk, er vi ikke? Vi skal ind til Gold by Smith. Ind til Gold. Skal der tjene? Ja. Den fik lavet og med aftale med til videre kontrolarrangementet. Jo. Sindssygt. Jeg synes, det blev også fordi, det skulle heller ikke være voldsomt, jo, vel? Nej. Det er lige dig, og så lige, jeg tror faktisk, det er samme længde kæde som ude af kontrolvedhængen, du fik. Ja. Man siger, ude af kontrolvedhængen fik, jo mere du går med, det er jo en 14 grad belægning, der er ude over, jo, ikke også? Så hvis du det eneste, der er lidt træls ved den halskæde, det er, der sådan små detaljer, som hænger fast i alle ting næsten. Åh ja, det er rigtigt. Hænder og alt muligt andet, ikke? Ja. Men det gør den der ting, ikke? Nice. Kæft, man dope. Kan man så ikke selv, hvis man bestiller sådan, kan man så ikke selv vælge, hvilken materiale skal laves af, hvis man altså kunne du godt, for nu har jeg jo lavet selve designet, så nu har jeg jo faktisk en form af den jo. Ja, det er det. Kan man så ikke bare lave den i guld, hvis man du kan lave den i guld, du kan lave den i hvad som helst. Jeg har jo brugt tiden på at sidde og designe det, og i realiteten så kan du bestemme fuldstændig, hvordan det skal se ud, ikke? Ja, det er fandme cool. Vi lavede en 10-13 i går. Danmark mod Finland. Eller Byen Boys mod OnePlus. Jamen, første spørgsmål her. Det er Blev vi stive? Ja. Ja, det gjorde vi. Det gjorde vi. Ja, stadig dårligt, så det er en grøsser. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Sov vi på gaden? Måske. Du havde en team. Vi havde en team. Vi havde lidt en team. Vi havde en team over den lejlighed der. Det er en måske. Det er også det, vi har strævet. Ja, det er måske. Den får de. Den får vi faktisk, den der. Byen. Der skrev vi ja. Det er vi var faktisk, ja, vi er i byen. Taber en mand. Det gjorde vi. Det gjorde vi. Der skrev vi måske. Vi mistede også Aske. Ja, nice. Ja, men vi mister ham også med det. Ja, skal vi måske. Men du er forsvaret faktisk, du sagde engang farvel. Den får vi jo ikke så. Nej, desværre. Mikkel knækker sig. Det skete ikke. Fred knækker sig. Nej. Det gjorde han aldrig. Og det er fandme rigtigt, det svarer vi nej til. Mikkel knækker sig. Ja. Jeg knækker mig faktisk ikke. Det gjorde du sgu da. Yes. Du ørlede hele morgenen, mand. Nej, jeg gjorde det sgu da ikke. Pause. Jo, det gjorde. Balder, vis lidt klippet. Jack snæger sig. Nej. Jo, jeg gør. Bro, det er på kamera. Vi har på kamera. Baller. Baller, vi. Baller. Hvorfor er det sådan, du var overrasket? Du så dig selv? Ja. Pause. Baller. Vi er sklædet. Det er ikke så godt. Vi grød og snottede næsen. Vi er kold før 12, det var Mikkel jo. Jeg var kold. Nej, men jeg går kold. Jo. Vi er så godt tændt. Du var vildt. Jeg var spændende. Altså, hvis Mikkel han ikke var en del af det, men vi var stadig, og vi var ikke kold før 12, vi var først hjemme på en 3. Jeg er ikke gået kold. Nej, det er også true. Så får vi, der har vi svaret nej til, at vi var kold før 12. Danmark vinder. Lidt presset situation. Det er ikke sådan okay, så vi vinder. Ja, vi vinder. Ja, det er en sejr. Den giver vi. Den giver vi den der. Ja, kæmpe sejr. En har fået kvindelig selskab. En har fået fisse i dag. Det virker ikke. Vi beholder meget måske, tror jeg. Jeg tror bare, det tror jeg bare, det blev nej. Jeg var lidt med at skulle bolle pitan. Aske skal med i byen. Og det kom han. Og det kom han. Og det går galt. Det gjorde også. Virkelig meget. Så vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 rigtigt ud af 13.
Det er okay. Det synes jeg. Det er over middel, synes jeg. Det er 20-tal. Vi er kraftedeme at komme hjem, mand. På heden. Der er som sagt blevet lanceret nyt merch. Byenboys.dk. Hvis det der var en fucking fed video, og vi har været på en mega fed way, så har I bare at gå ind på den hjemmeside. Køb en trøje, støt projektet, man. Så skal vi nok love jer, for der kommer meget vilde videoer, end den her video er også. Spanien! Det kan godt blive vildt, man må være. I hvert fald tager vi så med. Ses i næste video.